Goddag. Det er dig, der er håndværkeren. Jeg viser verden. Det er hyggeligt at hilse på dem. Har de fundet ud af, hvad problemet er hernede? Jo, jeg har fundet ud af, hvad problemet er. Altså til at starte med, der mistænkte jeg jo rød og svamp for ligesom at være hovedårsagen til hele jeres problem. Men for at gøre en lang historie kort. I er polakker i kælderen. Ja, hvad siger de? Ja, jeg så en polaksnise omkring hernede, og jeg tænkte, at det måske var årsagen til et problem. For satan. Der løber sgu en til, du. Jamen, hvad kommer det til at betyde for vores beboere? Skal de flytte? I er ikke de første, der har problemer med polakker i kælderen. Der er nogle få, men nemme løsninger til at komme af med sit polakproblem. Jamen, er det noget, der bliver dyrt? Altså, det kostede en formue sidste gang, der var svensker i brændskuret. For ikke at tale om dengang, der var russer i lysthuset. Nej, det bliver ikke så dyrt. Altså, man kan for eksempel lokke med mad, og så for hver dag sætte det tættere på i gangen. Det kan være en lang proces. Men for Guds skyld, lad være med at lokke med kontanthjælp eller børnepenge. Fordi så kommer der flere til, og de formerer sig, og I slipper aldrig af med dem. De er slet ikke vant til den slags næring. Der er ikke noget, vi kan gøre med det samme her nu? Jo, jeg har vist en enkelt fælde liggende ude i bilen. Jeg henter den lige. Så skal du se, nu er fælden sat op, og jeg har desværre ikke taget nogen øl med, fordi jeg vidste jo ikke, hvad problemet var. Men småmønter, det kan fint bruges som lokkemiddel. Nu skal vi se, jeg har nogle 1 kroner og 2 kroner for 25 øre her. Sådan der. Så venter vi bare på, at polakken går i fælden. Ja, jamen, mange tak for hjælpen. Hvor ofte skal fælden egentlig tømmes? Ja, det er lidt forskelligt. Altså, man kan sige, at Så tror jeg sgu da gik en polak i fælden allerede, du. Så for satan. ja, det bliver ikke helt billigt, det her. Jeg er også jøder i kælderen. Den bliver ikke helt billig. Kan jeg godt love dig for. Er det kontant eller på kort?